Det er rart at kunne tørre sit vasketøj udendørs, og køber du dette tørrestativ i trykimprægneret træ, er det enkelt at samle og opstille. Start med at samle tværbjælke og stolpe med de medfølgende bolde. Mål ud til de fire kroge på hver tværbjælke. Derefter kan du forbore og skrue krogene fast. Skråstiverne forbores og skrues fast. Grav ud til stolperne ca. 90 cm ned. Fyld 20 cm stabil grus i hullet og stamp det fast. Sæt stolpen i lod og støb den fast med grovbeton. Fyld op med sand til sidst. Den anden stolpe skal højt stå 4,75 meter fra den første. Lav en løkke på snoren i vejerlåsen og træk den på krogene. Afslut med en løkke i den anden ende. Vent med at stramme snoren op, til stolperne står helt fast.